Jo. Så for helvede, så kører vi sgu. Dejlig lille. Håber man kommer til at kunne se det her. Øj, jeg lever. Jeg lever. Rana, find på eventyr igen. Yeah, ny Den her gang var vi episode. skille. Den her gang er vi skille. Som er gratis skydespil. Ja. Øj! Øj! Ej, pis, mand. Nej, det var knæppet for hårdt. Jamen, jeg dør hele tiden, jo. Jeg kan ikke gøre for den. Jeg knæpper også de andre, men kun med headshots. Hele vejen igennem. Jeg vil fik headshots. Ikke. Nej. Det gør jeg hele tiden. Det er ikke noget nyt. Jo, halvt nyt. Øj. Der er lidt bit lag der. Og hvad ligger på en tredje? Hvor vildt det ligger på en tredje plads. Headshot. Det var ikke fair, Neville. Kill. Hvordan kan han ramme en som... Oh my god, GG. Headshot. Okay, så der. Jeg kender bare ikke det her spil. Så sjovt. La. Nå. Så du var F1, man kan. Okay, jeg har kun sniper. Ham han er ulækker. Som din mor. Det er din mor også. Ja, det ved jeg sgu da godt. Nej, nej. Nå, det var ikke dig. Det var Danshi. Hvordan kan de ramme mig? God, jeg hader det her spil, man. Jeg er fucking dårlig. Fuck, hvor fedt, man. Der er en... Ved du hvad jeg havde? Din mor. Ved du hvad jeg hader? Din far. Hvorfor dør jeg hele tiden med fucking headshot? Jeg gider ikke mere. Jo, bliv. Bare fordi du døde 8 gange og ikke dræbt nogen. Jeg har sgu da dræbt mange. Holy. Jeg har dræbt en. Bøskab. Fuck, det er et vildt kamerasted det her jo. Det pisser mig også mig. Pisser også mig ikke. Kan du overhovedet finde noget? Jeg lægger bare lige nu. Ha, det gør jeg ikke. Fire! Ja, fik kill, mand. Og der er en der. Fuck. Ja, fik kill, mand. Jeg er sindssygt, mand. Ja! Jeg har fået 2 kills, mand. Jeg har lavet dobbelt. Bagfra. Fik dig. Fuck dig. Har fået på andenpladsen. Fuck dig, Neville. Jeg troede, vi var ved. Nej. Fuck, are you fedt? Fuck, are you? Why you gotta be so rude? Jeg er bare en sammen med røge. Også dig, Arne. Holder du med røven, eller hvad siger du? Ja. Hvorfor er du det? Det er da lidt ulækkert, at du boller mig i røven, synes jeg. For helvede, du skal ikke knæppe mig i røven. Ej, hvor er jeg dårlig med sniper i dag. Ej, det er da helt vildt. Han går en yberlæg. Hvordan kan han slå mig ihjel på den måde? Okay, de var lige 2 om 1. Oh my god, GG. Det var sgu ikke fair, jeg spawner lige foran en mand. Så bliver jeg bare nakkeplukket. Fucking GG. Yeah. Moment today. That's my shit. This my shit. All the girls gonna be like this. Og med det samme, den kom, der døde jeg faktisk. Fucking GG. Fucking GG. GG. Ikke mere, jeg dør hele tiden. Det er fordi jeg heller ikke har noget musik. Det vil vi også lige skaffe frem. GG. Så hører vi IQ Miller. That's my shit. All the girls gonna be like
Fuck dig, Nemme. Fuck dig, Arne. Fuck dig, fedt. Nej. Bagfra os. Oh my fucking god, man. Boom! Fuck, det er hack, det der jo. Yber hack. Det er gay hacks. Ja, så må. Det er gay hacks. Oh my god. Jeg ligger på den 7. plads. Fuck, det er sindssygt. Jo, jeg ligger på den 3. plads. Det er ikke fair. Nej, hvorfor? Hvorfor? Er det når jeg lige spawner, så går lidt tid, så løber jeg lidt rundt, og så dør jeg bare. Instant. Headshot, nej! Døde du lige der? Ja, der spawnet, så dræbte jeg mig. Det var BG. Hvordan kan de være, at de rammer en, når de overhovedet ikke rammer mig overhovedet, og de skyder bare sådan langt ved siden af? Det vil jeg ikke bare skille for dig. Det er jo fucking fuck, egentlig. Headshot. Kan man ikke sige det forkert? Headshot igen. Åh, kill igen. Åh, headshot igen. Fuck dig. Ej, så jeg vil bare gerne blive topkiller her. The party is in the house. The house. Oh, that's my shit. Oh, the girl's gonna be like this. Oj, der var en granat der. Bam! LOL, hvordan kan det være, at de kan ramme mig, mens de fucking ikke rammer mig overhovedet? Og så dør jeg alligevel, og så står jeg og rammer en anden en. Oh my fucking god. Ja. Det er first spil det her jo. Whisper. Bum! LOL. Jeg no-scopede dig. Hvorfor døde du ikke? It's a kill. Hvorfor døde du ikke der? Det synes jeg ikke om det der. Too good for you. Okay, læg igen. LOL, jeg rammer ham 2 gange i hovedet! Fuck, hvor det her spil det bugger. Velkommen. Sindssygt quickscope. Yberlæg. Hvad skal ske, mand? Jeg lægger sindssygt. Helt, mand. Hvad skal der ske? Tredjepladsen. Det er mig. Talt super. Prøv at se. Jeg tror, det var det. Skal vi sige, det var det? Jo. En lille hurtig game. Farvel. Farvel.